Hej løve! Så blev det maj måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning, og for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Den her video er til løve, sol, måne og ascendant, og jeg vil altid anbefale dig at se dit måne og ascendant tegn, for nogle måneder vil de resonere bedre til dig, end dit soltegn gør. Jeg vil også anbefale dig at se videoen fra maj måned sidste år, fordi der kan være et budskab gemt til dig der. For der er forskel på, hvor vi er i vores udvikling. Vi er alle sammen født på forskellige dage, på forskellige årstal, og derfor vil det variere, hvor vi er i vores udvikling. Så finder du ikke, at den her video resonerer på dig, så prøv at se den video, der er for mig sidste år. Måske budskabet er at finde der. Lad os se at komme i gang, fordi jeg kan se, at det har været lidt tunge energier. Du har fået fem bæger, oh, <laughs> fem, bærer. fem bærer, som er, jeg kalder det, depressionskortet, græd over spildt mælk. Det er frustrerende at være dig. Der har ligesom været lidt tunge energier at slås med, at hvordan kommer du ud af den her rum? For nogle handler det altså også om at sørge over en elsket, som man har, har mistet i, i maj måned. Øh, for en enkel lille del vil det være en, en kommende begravelse, som, som venter. Men, men det korte af det lange, så er der altså noget, noget sorg, øh, som, øh, som, har, som, du har brug for at få bearbejdet her i, i maj måned. Øh, der er altså også fokus på... Øh, på de 10 stave, som handler om, ej, hvor er der meget, der skal ordnes, og det skal alt sammen ordnes på én gang, og det kan være svært at overskue, og hvordan får jeg ligesom alle enderne til at hænge sammen, øhm, så, jeg ikke, så jeg ikke drukner. Det her med, at der er fuld fart over feltet, og det hele det bliver lidt for meget en sur pligt, men det ændrer sig. Det ændrer sig, for jeg fornemmer det gamle energi, at du er på vej ud af. Så, så hvis ikke du kan mærke det lige nu, så ved at det er på vej til dig. Bedring er på vej. Mm. Og det er også sådan, at når vi taler om tier, tier er en afslutning, fordi det næste kort, der kommer efter en tier, det er, det er et hofkort, og det er, en, det er, en, kategori helt for sig selv. Så der er altså en, der er et skift, der er et, et, et kæmpe skift på vej til dig her i, i maj måned, kære løve. Øh, overordnet kan jeg sige, at din energi er rigtig gode. Du har fået The Empress-kortet. The Empress er at den her kvinde, som der, bliver beundret for nær og fjern. Og det mener jeg også, selvom du skulle sidde og lytte med af er mand derude. Du bliver beundret, folk har øjne på dig, du, du, altså, du, du skinner, du skinner, og du viser enormt meget uh, modenhed, gå på mod, charme, selvtillid og lækker hår, skulle jeg til at sige. Du er ikke bare uh, uh, lækker uh, at se på rent visuelt, uh, men du er også, uh, der der er virkelig også noget empati. Og, og, noget alsidighed henover der. dig. Du formår virkelig at, at, fagne bredt her i, i maj måned. Så, så selvom energierne måske starter lidt tunge, så ved at, at der virkelig er, er af sol og, og glæde øh, under, under opsejling Du har fået seks bærer. Seks bærer handler om, øh, om partnerskaber. Øh, så står du og, øh, øh, og har mødt nogle nye mennesker. Øh, måske du har mødt dit livs udgårende. Øh, så er der altså tale om en ligeværdig partner. Der er taler om et, et, et godt venskab, øh, et, øh, et ligeværdigt venskab hvor man kan tale øh, frit fra leveren, og hvor der er, er dyb forståelse og medfølelse for, øh, for hinanden. Her der ses en, øh, en familie, som, som spiser af det, af det kager, de spiser øh, kager og, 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 drikker, øh, drikker kaffe og, og, har det rigtig, rigtig hyggeligt. En fest i begivenhed. Øh, så måske også, at der er, der er lidt fest og farver her i, øh, i maj måned. Du kunne i hvert fald godt trænge til det oven på de tunge energier, som måneden starter med. Øh, det er altså en måned, hvor tingene går enormt stærkt, fordi når vi har sværenes ridder, så, går, så skal man altså sådan lige holde lidt ekstra fast, fordi det er ikke altid, man lige er med på, på beatet, man er ikke altid lige med øh, på det følelsesmæssige, på øh, på, det jordiske, på det jordiske plan, der går, altså der er virkelig øh, fuld fart over, over hele paletten. Øhm, når øh, her, der ser vi, her, du kan næsten se, han har meget travlt med, at skal klippe kvindens hår, hun er ikke sådan helt med på, øh, at det skal være så kort. Så øh, øh, så igen, øh, øh, hvad hedder det, vær forberedt på en måned, hvor der virkelig er fuld fart over feltet, og hvor må det måske er lidt svært at følge med, fordi, fordi tingene går så stærkt. Det er lige fra den ene yderlighed til den anden, fornemmer jeg. Øh, der er enormt meget fokus på vækst i forhold til partnerskaber, når vi taler forretningsaftaler. Måske øh, Øh, måske du er gået i gang med, at, med forhandlingsaftaler. Øh, nu er det jo øh, snart den politiske debat, der, der er gået i gang. Øh, men øh men der er altså noget med noget bytte købmand her. Der er noget, der skal forhandles. Der er noget, der skal sættes på plads. Hvad er det, der skal forhandles? Er det lønforhandlinger, der er i gang med? Er det, er det i forhold til, til andre aftaler, uden, altså tværprofessionelt aftaler, der skal skrives under på og i hus? For der er i den grad fokus på, på arbejde. Og det har du, det har du altså, jeg kommer til at fortsætte lidt i den dur, fordi det næste kort, det er tre mønter og tre mønter. Det handler altså om teamwork, det handler om aftaler, det handler om partnerskaber. Og, og det er, det, er, altså i forhold til vækst på, et økonomisk plan, så måske du skal... Måske du din chef har sat dig på en, et arbejdsprojekt, som der skal løses sammen med, med nogle andre ansatte. Det kan være, at at du skal udvide din, din virksomhed og skal have nogle samarbejdspartner ind over æ, overordnet ved at sige, at der er gode energier. Æ, du har du har stort set kun positive kort på den. Æ, ø, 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 ø. Positive kort på hånden, vil jeg sige. Og, øh, og selvom det kræver hårdt arbejde, du har både fået myndternes knægt og otte øh, mønter, så er, der, så er der hårdt arbejde fremadrettet her i maj måned. Øh, prøv lige at se, om du ikke kan, øh, kan, kan trykke lidt på, øh, på bremsen, fordi du, altså, jeg ser virkelig, du knokler. Og du knokler flere timer end du, du normalt vil øh, vi gøre. For der er altså noget med en deadline fornemmer jeg. Der er noget, der skal, der skal nås til et, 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 til, til et specielt tidspunkt. Øh, øh, altså en form for, for aflevering, kan man sige. Eller, øh, der er i hvert fald en deadline, der øh, der, der, der hænger der lidt over, over hovedet. Men, men prøv, om du ikke kan. Øh, øh, hvad hedder det? <laughs> holde lidt fri også, fordi du, at, at, ellers bliver du altså lidt udkørt. Omvendt vil jeg også sige, at, at det, det er nogle gode relationer, par, partnerskaber, du har rent forretningsmæssigt i forhold til dit, til dit arbejde. Øhm, så det er, der er altså også noget fornøjelse i at skulle, skulle arbejde alle de her mange timer. Øhm, overordnet så har du altså solen, som er af den her fantastiske glæde, der bare. Øh, Buster dig her i, øh, i maj måned øhm, solen kommer og varmer dig, varmer dig op en gang til øh, og særligt hvor, hvor, du, hvor du før var, var en såret fugl og, og havde svært ved ligesom at, at navigere i alle de følelser som, som var så kommer solen altså i den grad og skinner på dig hjælper dig med at, øh, at shine og, og gøre det som du sat her på jorden til at og, og gøre øhm, jeg har trukket nogle englekort til dig, og du har fået kortet. Det er nu, du skal handle. Det er nu, du skal handle. Det er nu, du skal op på hesten. Det er nu, der skal ske noget nyt. Og du er allerede i fuld krig, og du kommer til at knokle hele maj måned. Men det er, det er altså fordi, der er en deadline, der skal nås. Der, der, der er den her aflevering, som, som venter men det er altså også lidt spændende det arbejde du har gang i og der er nogle gode partnerskaber der er, og der er virkelig fokus på øh, på på vækst og øh, og teamwork og så har du fået kortet lyset er med dig så samtidig med at solen skinner på dig så er lyset med dig det positive øh, begynder altså at fylde mere og mere og den her kedelighed den her tristhed den begynder langsomt at øh, at fordufte for dig du har fået kortet gentleness, så husk at være mild over for dig selv og, øh, og de mennesker, som, som, er om, omkring dig. Øh, det, altså, øh, jeg kan næsten ikke sige det nok, selvom du arbejder så meget, så vil du, altså, du vil netop derfor have rigtig godt af bare at tage fem minutter hver dag, hvor, hvor du siger, her, nu sidder jeg lige 5 minutter og bare mærker og er til stede og mærker min krop. Øh, og så skal du stole på den proces, som du er i. Øh, og der ser jeg altså, at det primært omhandler den her arbejdsrelation, arbejdssituation, som du står i, i forhold til, til de her nye kontrakter, der skal, der skal laves. Øh, det var simpelthen, hvad jeg havde til dig, kære løve, i denne omgang. Jeg håber, det gav mening for dig. Smid endelig en kommentar, del eller like mit opslag. Det gør mig så glad. Øh, klik ned i hjørnet på abonner, så får du nemlig en nyhedsfeed hver eneste gang, at jeg uploader en video. Tak fordi du så med, og vi ses igen i næste måned. Kan du have det godt? Hej hej!